hvis det ligger meget tæt, 1073 og 70, de ligger der med 1-2 visninger mellemrum, 60, 1060, 1058, 57, 57, 56, 56, 56, alle de der, de har 1056 visninger. Alle de fire der, de er så. Det er fordi jeg har så mange videoer, så de kommer til at ligge der nærmest med en visning i mellemrum. Altså de ligger med få, det er så 1055, 55, 53, 53, 53, 53. Det er fordi der simpelthen er så mange videoer. Så jeg kommer til at have 10 videoer, der har samme antal visninger. Så det er 1053, 53, 53, 53, 53, 53, 51, 50, 49, 48. De ligger nærmest med en visning i mellemrum. Jeg tror det er min. Og der står bare 5000. Og de ligger med en, det er så 45, 45, 45, 45, 45. 44, 44, 44, 44. 43, 43, 43. 41, 41. Så de ligger der, det er simpelthen, der er så mange videoer. Så altså, man kan ikke se, hvilken video jeg har mellem 1000 og 500 visninger, fordi de ligger med en. Jeg har 10 videoer, der ligger der, har måske 738, som har 20 videoer eller sådan. Så nej, jeg mener, mellem 1000 og 500 visninger, der er måske 20.000 videoer, så det kan man altså ikke sådan lige se. På min, og plus bliver så uploader jeg jo stadig hele tiden også nye. Men så skulle de jo så have en visning der, hvor man kunne vælge det. De videoer der har mindst visum, det kan man altså ikke på min, fordi jeg har 40.000 videoer, så skal man så, det kan ikke, altså der er jo ikke nogen der gider at bruge flere timer på at scrolle tilbage. Altså der er 40.000 visninger, der er 4 linjer, så det er jo så 10.000. Jeg har 10.000 af sådan nogle linjer der. 10.000 linjer med 4 videoer på hver. Så der er ikke nogen der gider at scrolle. Skal du kigge 10.000 linjer igennem her? Så mange har jeg. Så der er vi på 1000 visninger nu. Nu er vi på 1000. Så og dem er der mange af. Der er en på 1000, der er 1000 og 999. Så de der, så ved jeg ikke om du skal tælle, at der er 4 på hver linje. 1, 2, 3, 4, så skal man tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10,
30. Halvtreds. Men ved du, at det overgår ikke nu. Det overgår ikke at tælle op. Så. Men vi når nede på 1000. 1000 visninger. Nå, så lad os, men jeg tror, at den der video med slik, lad den lige læse ind nu, og så dropper vi det her, du tager flere dage og skruer tilbage sådan her. Så nå ned til 1000, vi skal komme op igen, så det seneste video. Kan den ikke. Okay, jo, den skal lige tid til at læse ind. Eller må vi lukke ned, jo, kom den der. Så det er mit morgenvideo, jeg har fået 11 visninger. Nej, jeg tror det er den. Lad os lave noget andet. Så det er den video, 3 måneder siden, der er på 1000 visninger. Jeg vil lukke den der. Så vil jeg se lidt mere Star Trek. Så vil senere, så jeg mangler at lave en dansk video om den her vandflyver her. Så vil jeg også gerne læse nogle af de andre der. Det er så også crash, computeren lige crasher. Så skal lige se om det kan blive gendannet. Det er ikke altid det ved det. Kommer der sådan en blå ind. Jeg skal lige stå lidt. Det kom blå derop. Gendan, så skal læse noget om det der. Og der er så kids flyselskab engelsk, der hedder Borg. Jeg skulle få det læst, den der. Borg British Overseas Airways. Det er sådan et kendt gammelt flyselskab. Hvad skulle læse det? Må det ikke nu klokken er. Ej, det er faktisk lyst ud allerede nu. Så er det sådan en helt times video. Ved at være lyst ud. Jamen, der er lyst ud. Men lad os stoppe videoen. Ej, jeg har fået mange visninger. Selv efter jeg stopper med at uploade video, så kommer nok mange. Men det er så mandag den 4. nu. Jeg har betalt min regning om fredag. Jeg har ikke drukket noget i weekenden. Bare gennem ugen, og min YouTube-penge kommer om 3 uger. Jeg har kun lidt over 300, jeg kan bruge nu. Så jeg er nødt til at bruge 0 kroner på kaskrediten. Så. Men jeg vil hoppe i seng igen, for at se. Jeg kan ikke se, altså klokken er snart 7, jo. Så vil jeg i hvert fald stop videoen nu. Inden den splitter.
Så jeg vil lige gå i gang med at uploade det her, så vi hopper i seng. Men der er så set ved at blive lystet. Yes, godnat, eller godmorgen, eller det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige.